Nej. Hvad hedder det? Vi er blevet scannet 3D på sygehuset faktisk. Men det hjælper ikke noget, siger de, fordi jeg er svær at scanne. Så vi spurgte dem faktisk også. Nu ved jeg ikke, hvor meget du har fulgt med, men de prøvede jo faktisk at få nogle radiografer til at tage nogle bedre billeder af os. I forhold til noget MR-scanning eller noget. Jeg ved ikke helt, hvad det var, de var ude i. Men i hvert fald var der ikke nogen radiologer i Danmark, der hverken ville eller turde gøre det. Og så spurgte vi dem faktisk, okay, men hvad hvis vi selv betaler for en 3D-scanning? Altså, fordi hvis der er en mærkelig lyd, så er det altså min hund, der ligger ved siden af, jeg drømmer. Men hvad hvis vi selv betaler for sådan en 3D-scanning? Og der sagde de direkte, det vil være spild jeres penge. Vi har prøvet at scanne jer i 3D, og vi kan ikke se mere af den grund. Og det er et eller andet med, at jeg er svær at scanne. Så vi er sådan lidt, nu afventer vi gentesten, og så må vi se, hvad vi vælger derfra.